What's up, guys? It's me, fraggen.dk. Welcome to my bathroom. I have a nice toilet. Ja, nu fik vi lige at vide, at du var vandtæt, så ja, Chuck. Hallo, nu den har lige været nede i vandet. Den er vandtæt. Ja. Det er jo kraftigt ikke, den har været i toilettet. Jo, det har den. Jeg tror jeg bare. Fuldkommen retarderet. Jeg tror bare smule. Yes, welcome. Mike, you want to be in my GoPro? Welcome. Here's Mike. He's really dumb, stupid og dumb, huh? Jeg filmer jo ikke. Jo, gør. Det er bøssen her og scorekarten. Jeg filmer simpelthen. Ja. Jeg kan ikke tage sådan en bøssen længere. Ved du hvad vi gør? Nej, vi skal have et eller andet op i røv, og sådan hver gang kan stoppe med. Jeg prøver det med at se toilettet. Gør du? Hvordan slukker vi? Jeg er bare tryk på den her knap.